Hvad skete der i skolegården? Jamen det er jo meget den der episode, hvor at jeg står, altså det er første gang, jeg oplever det der med, at jeg står, og så stiller de sig en kreds rundt om mig. Og når jeg går til den ene side, så går de også til den ene side, og når jeg går til den anden, så går de også til den anden side, og jeg kan ikke komme ud, og jeg kan ikke komme væk, og jeg kan ikke få dem til at holde op, og der er ikke nogen voksne. Jamen, det er en følelse af at være totalt isoleret, og være, altså jeg var meget, meget bange. Jeg forstod ingenting. Jeg var også enormt forvirret. Men jeg var især, jamen jeg var nærmest rædselsslagen. Altså fordi at jeg ikke kunne gøre noget. Jeg står i den her cirkel. Børnene har stillet sig op i en kreds rundt om mig. Og hvis jeg går et skridt til højre, så går de også et skridt til højre. Og hvis jeg går et skridt til venstre, så går de også et skridt til venstre. Og jeg kan ikke komme ud af den der cirkel, og jeg prøver selvfølgelig at sige til dem, at de skal lade mig være, at de skal gå væk, at de skal lukke mig ud. Men jeg får ikke, det får ikke noget respons på. Og jamen, det er bare, det føles bare meget farligt. Altså, og det er også en, altså sådan en scene, et scenarie, der så optræder i nogle af mine mareridt i årene efter. Fordi det simpelthen er så, det føles bare meget farligt. Og man kan sige, hvad kunne de gøre? Det var bare nogle små børn, og der var jo også voksne et eller andet sted, der går. Men jeg følte det bare som en meget farlig situation. Altså, jeg var meget bange for de der børn. Ikke? Og i årevis efter var jeg jo simpelthen bange for andre børn. Virkelig. Nu er bange for edderkopper, og nu er bange for børn. Jeg var så bange for børn, ikke? Hvem hjalp dig i den skolegård? Ja, det var der sgu ikke rigtig nogen, der gjorde, faktisk. Det var der ikke nogen, der gjorde. Nej, det var der ikke. I den skole, lige i den der skolegård, der var ikke nogen. Altså man finder hurtigt ud af som barn, fordi der var jo gårdvagter, og man finder hurtigt ud af som barn, at man selvfølgelig så kan gå hen til de voksne og sige, de der driller, eller død, der sker noget her, eller død, det, jeg kan ikke lide det der, vil du ikke, og sådan noget. Og så finder man jo hurtigt ud af, at gårdvagten ikke gør noget ved det. Så gårdvagten siger måske til de der børn, er det rigtige driller? Og så siger de der børn nej, og så er frikvarteret forbi, og så var det det. Altså der er jo ikke, der kommer jo ikke noget ud af det. Andet end at de andre børn, det synes man er virkelig åndssvag og tarvelig og dum, og så driller de bare ind endnu mere. Og de ved jo også godt, at der ikke sker noget ved det. Det har ingen konsekvenser at drille. Og derfor så finder man også hurtigt ud af, at det kan ikke svare sig at bede de der gårdvagter om hjælp, fordi det får man ikke noget ud af, det bliver det bare værre af. Så det er det principielt galt om for mig, det var at prøve at finde et sted, hvor jeg kunne være i fred.